i Viborg efter at have ført med 2-0. Hendes udlignende mål mod FC Midtjylland. Forfølgerne. Og det faldt jo sådan en 7. Gustav Vikheim. Og Lukas Lea er over sig. Minutter igen. Længere afbrydelse af opgøret her i første halvleg. Peter og Lukas Høgsberg. Der er Kevin Dix heldig. Jerenki, som har fået et gennembrud. Nej, sådan har det ikke været. Vi ser tilbage på. Siparten. FC København vinder det. Det er magisk kulisse, og når man arbejder for noget her selv, og så synes jeg også lige, vi skal have en dobbelt. Man er vinde så mange titler som overhovedet muligt. Ja, jeg er super stolt af selv. Jeg havde lidt svært ved at høre spørgsmålet, men og så kører vi hårdt på hen mod torsdag. Tillykke med det.